Mit navn er Poul Tangs Petersen. Jeg er ejendomsmægler her i Dianna Lund. Det har jeg været i 35 år. Vi har butikken her på Dr. Selsvej 16, hvor vi har været siden 1988. Det er meget vigtigt for mig, når vi laver en handel, så skal det være en god handel for både køber og sælger. Men den starter jo altid med en salgsvurdering ude hos kunden, der vil sælge sit hus. Det, der kendetegner os, det er jo, at vores kunder de kommer igen og igen. Så mange af dem, vi sælger for i dag, det er dem, vi har solgt for eller solgt til for mange år siden. Og vi kan dokumentere i dag, at vi har det laveste prisafslag blandt alle mæglerne i Sorø Kommune, og vi har den korteste salgstid på de boliger, vi sælger. Det sætter jeg nære i, så ved jeg, at sælgerne er tilfredse, og køberne er det også, fordi de ved, at de kan stole på, at det er en fair prissætning, jeg har sat på en bolig, som vi kigger på. Det er en god kundeoplevelse, når en handel den lykkes, og begge parter er tilfredse, og det er vores motto, og det skal de være.